Yes, lad os optage min god fredag, god weekends video nu. Jeg vil kopiere små 400 gigabytes video. Når den er fuld igen, så skal jeg til at bruge 900 kroner. Så du kan også se, solen skinner. Solen skinner, det er helt vildt flot vejr. Man kunne altså godt masse ting her i weekenden. Man kunne godt have taget alle mulige steder hen og sådan noget. Hvis man havde nogle penge, der er selvfølgelig ja, mega irriterende. Men altså, det betyder for mig, betyder det helt vildt meget at få det gæld ned. For mig betyder det, fordi jeg skal tilbage. Jeg prøver bare at komme tilbage til et liv, hvor jeg har nogle penge til at handle mad og sådan noget. Og lommepenge og sådan noget. Min økonomi har jo været helt på grænsen. Nærmest til at bryde sammen i flere år, jo. Så jeg er ikke ude af det nu. Så derfor bliver jeg nødt til at på en måde til at ignorere, at det er selvfølgelig, jeg ved ikke hvordan jeg skal forklare det, men jeg bliver nødt til at ignorere, hvordan altså, vejret er. Det vil jeg godt se, vejret er helt perfekt. Jeg har altså også kun 18 kroner eller sådan noget. Jeg har næsten ingen penge på min bankkonto. Det brugte jeg i går netto. Så der er altså ikke løsning, at jeg går ned og hæver 2.000 kroner på min kassekredit. Og tage til København og har det sjovt. Det er morgen, og så det kan jeg godt gøre, men det skal være for mine egne penge. Og jeg skal også, det er også vigtigt for mig, at jeg ikke er hjemløs. Inden jeg tager til København og bruger 10.000 kroner. Tag en mulig fjollet, ikke på en dag, men gå ud i København og shoppe og gå på café. Jeg står, man kan hurtigt bruge mange 1.000 kroner på en måned. Nej, jeg skal have til et måneds husleje, så det er lidt kedeligt, det ved jeg godt. Men altså, det er sådan, jeg har overlevet. Det er sådan, jeg har overlevet alene. Det er at betale min husleje og sådan noget, og lidt forsigtigt og sådan noget. Så jeg har heller ikke været hjemløs endnu. Jeg har lykkedes at betale min husleje indtil nu. Det lykkedes mig at undgå at komme i RKI de sidste 8 år. Ja. Så jeg har jo stået RKI nærmest... Stod RKI 10 år sidst, jo. Så blev jeg slettet i januar 2016 blev jeg slettet af RKI efter stået 10 år. Så skulle jeg låne jer 4.000 kviklån. For sjov skyld 4.000. Som jeg kunne få rentefrit. Bare lige se om jeg kunne låne. Det kunne jeg så godt. Og så startede det på den måde i i februar, tror jeg, startede på den måde efter, stod jeg kunne i 10 år, så lånte jeg 4.000. Sådan et lokketilbud, lån 4.000 gratis, rentefrit i de her kviklån, de havde. Så jeg bare låne for sjov skyld, og så betale tilbage igen. Det gjorde jeg også, og så manglede jeg, og så købte jeg, så jeg tror, jeg købte den her computer. Købte den her, så lånte jeg 5.000 kroner. Så lånte jeg 5.000 oveni i kontant også, og så var jeg sådan set i gang, jo. Så havde jeg jo så kviklån på 4.000 plus, så lå den dyr computer og sådan noget. Og så de der 5.000, så havde den computer, jeg kan ikke huske det. Købte også en støvsuger og sådan noget, så fik jeg hævet, det der 5.000 kroners lån, fik jeg hævet til 10.000 og sådan noget. En gang, jeg ved ikke, jeg har købt støvsuger, så jeg kan ikke huske det. Så det der lån til 10.000, det blev så hævet til 25.000, blev det hævet til. Så lånte jeg 50.000 kroner for 4 år siden. Lånte jeg 50.000 kontant, og så skulle jeg så bruge nogle af de penge til at betale resten af det der lån tilbage. Altså 25.000 kroners lån. Der er så 45% rente. Jeg tror, der er så 45% OP rente også. Så ringede jeg, og der tror, der var lidt over 10.000 tilbage eller sådan noget. 10-15.000 tilbage, så ringede jeg, så jeg betalte det ud og sådan noget. Jeg har lånt 50.000 til 16% rente, så sagde jeg, jamen det kan de også gøre. De vil også gerne låne mig, helt stedet på at betale lånet. Jeg må også bare hæve lånet til 50.000 til 16% i rente og sådan noget. Det kom jo så lidt bag på mig, jeg fik det tilbud. Det er altså, når man ikke rigtig har nogen penge, skulle jeg selvfølgelig bare have sagt nej. Jeg skulle have sagt nej tak, og så holdt fast i, og bare betalt det lån ud og sådan noget. Men det var altså lidt forfriskende.
Fordi jeg havde så to, havde de to kassekredit på 2 gange 20.000, som var betalt i bund, ja. Så kunne jeg jo så bruge at betale dem ned på 0 kroner, så de to kassekredit. Nej, den ene kassekredit havde betalt ned på 0 kroner. Der var minus 17-18.000 og sådan noget. Så brugte af de der 50.000 der, så har jeg så brugt cirka 20.000. Cirka 20.000 til at betale den 20.000 kroners kassekredit ned på 0. Og så den anden kassekredit har også været på minus 17-18.000 sikkert. Så har jeg så kun brugt, og så har jeg måske haft 30.000 kroner tilbage eller sådan. Og så har jeg så skyldt måske 17-18.000, det er omkring 15.000 kroner på det der dyre underlån til 45%, okay. Så har jeg så ringet, og så brugte jeg, så har jeg så haft lidt over 10.000 tilbage. Det er nok det, der har været min plan, og så har jeg betalt 15.000-17.000 til det lån, og så har jeg så haft lidt over 10.000 tilbage af de 50.000. Men altså, tilbød de mig altså, nå, men vi kan da også låne dig 50.000 til 16% rente, så nå, tak skal du have. Så er det altså lidt, fristende at tilbyde mig 50.000. Det er fristende for mig, der, for jeg kan godt lide at bruge penge og sådan noget. Jeg kan godt lide at drikke og feste og sådan noget. Man kan altså have det meget sjovt for 50.000. Så der til 16% OP rente og sådan. Det lån jeg havde, der var 45%, det var på 28-29%. Og så 45% OP eller så. Så bliver jeg så til 16,99, det bliver så nærmest 17% i renter, så står jeg altså lige pludselig der med to lån, 2 gange 50.000 kroners lån, 2 gange 1.500 kroner der, så, men så kommer jeg til at trække de to kassekredit i bund igen, det synes jeg havde jeg både de to lån, 2 gange 1.500 det lån, og så er jeg plus havde jeg også kæmpe afdrag til de to kassekredit. Og så fik jeg altså også en shopkredit oveni. Jeg fik en shopkredit oveni også på, der var først, var den på 5.000, så den var 10.000, og så den var 20.000. Den er på maks 20.000 nu jo. Så udover at jeg havde de 2 gange 1.500, jamen, så skulle jeg lige pludselig også betale 2 gange over 1.000 kroner til de her kassekredit plus 1.000 kroner. Det var så mit penge til mad, og så kom der lige pludselig frivillig forlig også oveni. 500 måneder, jeg blev indkaldt til fogedretten for 3. gang. Det var noget, det er mit fra jeg havde sådan en etværelseslejlighed oppe i Helsingør. Skal jeg nok drikke nu? Jeg havde en etværelseslejlighed oppe i Helsingør. Helt, da jeg var 25 år gammel og sådan. Nej, jeg var 27 år gammel, sådan lige 20 eller sådan. Jeg boede i Vedbæk, boede jeg i Helsingør. Der var sådan en lille etværelseslejle, så flyttede jeg bare uden at betale sidste husleje i standsættelse. Den sag jeg været i fogedretten 2 gange, og så skulle jeg i fogedretten 3. gang. Så jeg sagde, nej, ved du, jeg gider altså ikke at komme i RKI på grund af en eller anden 30 år gammel lejlighed. Og jeg har betalt alle de der afdrag. Jeg har gået, jeg har betalt alle kviklån tilbage og alle lån og sådan. Så lavede jeg frivillig forlig. Det så og 2 år siden og så. Men det blev så lagt, så de lagt en masse, lige da jeg sagde ja til det, så de lagt en masse 1.000 oveni. Så det blev 20.000 kroner også eller sådan. Så har jeg så betalt på det 2 år eller sådan over 2 år. Jeg tror det er færdigt næste, ikke den her jul, men næste jul næste år. Så men det kører over betalingsservice nu, så det er sådan et advokatkontor, der styrer det, så det finder de selv ud af, når der ikke. Så men altså til foråret 2025 vil jeg altså kontakte dem, hvis jeg stadig ikke betaler på det her, til februar 2025 eller sådan. Så må jeg finde, jeg kan bare ikke huske, hvor der er. Jeg kan ikke finde de papirer, så jeg ved ikke, hvor jeg skal ringe hen, så jeg kan ikke huske det. Det ligger måske dernede. Jeg har bare lagt alle mine papirer. 11 år har jeg bare lagt papirer her. Op i en bunk. Så hver gang der kommer et brev, jamen så kommer det op i bunk. Så jeg skal gå mine papirer igennem også. Vi skal købe sådan en makulator.
så skal jeg makulere alting, der står noget med mit navn, adresse, CPR-nummer og sagsnummer og sådan nogle ting. Noget skal jo gælde, altså sådan nogle gældsager, der afslutter noget, skal jeg jo nok gemme. Så de ikke kommer igen lige pludselig og påstår, at jeg har skyld om penge og sådan. Nej, så det er det mest vigtige for mig nu, at prøve at få mit gæld ned og sådan. Sådan at jeg kan få et normalt liv en gang og sådan. Så jeg kan også se, at solen skinner, det rigtigt gør den. Så man kunne en masse ting. Men det gør jeg så ikke at slå mere sport. Det er også mit liv, der går med. Det er også mit liv, jeg spiller. Og på den anden side, så har jeg måske 100 kroner mere næste måned. Så det har jeg en større chance for at overleve det her. Plus, jeg får betalt næste måned. Får betalt næste måned, oktober. Jamen, så kommer der nogle ekstra penge oven i det der kredit. Som jeg også kan bruge i nødstilfælde. Plus, mit afdrag falder, så det er jo super godt. Så det er sådan set det eneste, jeg lige skal tænke på nu, det er så at komme igennem. Altså, der er jo lang tid. Det er fredag den 15. og jeg skal helt frem til 2. oktober. Det er jo helt vildt lang tid, ja. Så optager en dag ad gangen. Jeg skal bare frem til mandag og sådan. Så må du være med at tænke, for meget over det og sådan noget, fordi så bliver det altså svært. Jeg skal ikke tænke over det, men bare tænke på, jamen det er det rigtige. Jeg synes, det er rigtigt at gøre nu. Det er få min gæld ned, få betalt min regning og stå. Få noget mad og komme i bad og sådan noget. Det er bare sådan en ren overlevelse. Så må verden derude må passe sig selv. Den verden derude må passe sig selv lidt endnu. Men mit liv går jo også. Så jeg spiller mit liv, det gør jeg også noget. Men jeg kan ikke rigtig sådan lave om på det. Jeg kan ikke lave om på mit gæld og sådan noget. Jeg går altså ikke ned og hæver 4.000 kroner i en pengeautomat nu. Det gør jeg simpelthen ikke. Fordi så kommer til at tage mig et halvt år og betale tilbage igen og sådan noget. Hvis jeg går ned og hæver 4.000 nu, så skal jeg bruge nærmest et halvt år til at betale. Og så stiger mit afdrag måske nærmest 500 kroner næste måned. Så stiger mit afdrag 500 kroner så. Så må der være med at gøre det. Så jeg vil gå i seng igen, og så vil jeg se Star Trek.